lunch on my holiday, and then we went to Canada. I didn't even go. The point of a holiday is to just do nothing. No, because I'm always I don't know. Like when I'm home, I don't think at the time. Like then when I go home, When you're with your holiday. Lidt for sig derovre, ikke? Og det er til et brag i ifald for publikum, og det er med nummer 1 i Spæssersfalder, den løb mod Svingen nu. Nærmest nummer 6 Marco, så har vi 14 til Christmas Frank, sammen med nummer 11 med Kom, så følger op nummer 8 til Charles. Så har vi nummer 7 Justin K. Og det ser ud til at give opvisning her i starten. Hellerup med starten. Det går til nummer 14 til Christmas Frank. Der er overlegen, og det vinder ganske let. Det er godt faktisk, at det er 6 Marco, og rigtig tredje på mig, så nummer 13 Frank.